mor, der er morgenmad. Jeg har lavet æg og bacon. Jeg er ikke sulten. Mor, du skal spise noget. Du dør, hvis du ikke spiser noget. Du dør jo alligevel. Jeg er fra skole, mor! Hvis jeg siger X og Y, og lige med 4, hvad vil det så give? Kom ind. Hej. Hej. Undskyld, fordi jeg kommer sent, vi sover os derinde. Nå, det gør ikke noget. Undskyld, vi kom til at starte før dig. Hey, Lykke! Lykke! Vil du ikke med ned i centret og have en is? Nej, jeg skal til fødselsdag, jeg kan ikke. Nå, okay. Hej. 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 Mor. Der mangler mad i køleskabet. Vi har kun 4 æg tilbage. Jeg kan godt gå ned og handle for dig. Ja. Tak. 39,45. Okay. Mor, ja. Jeg tænkte på, hvad er det her for et billede? Hvornår er det taget? Det er taget, da vi var i Paris for et par mange år siden. Da jeg var en lille pige. Hvem er den høje mand der? Det er din far. Har jeg en far? Ja, men han forlod os ikke særlig lang tid efter det billede blev taget for at arbejde i udlandet. Og han har aldrig kommet tilbage siden. Okay. Jeg tror, jeg går ud og handler, mor. Ja, det gør jeg bare. Ja, det må du gerne. Vi ses, mor. Ja. Thank you.
jeg har dine piller? De er knust ned i vandet. Åh, tak. Husk at drikke det hele. Det var så lidt. Sov godt, mor. Hej. Kan jeg godt få en taxa til Vejen Kirkeby? Til klokken 8. Ja tak. Hej hej. Lykke? Ja. Hvorfor er vi i en bil? Vi er på vej til Paris, det sted her, du altid har ønsket at komme til. Paris? Ja. Jeg har samlet en masse penge ind. Det er derfor, jeg altid kom så sent hjem fra skole hver onsdag. Jeg havde et job, hvor jeg skulle gå med nogle hunde, og så fik jeg en hundehundsæd. Altså. Paris? Ja, Paris. Hvad? Du har sparet sammen, så vi kan tage til Paris. Ja. Se, mor. Der er Eiffeltårnet. Vi er her nu. Wow, der er flot her i Paris. Det er virkelig en flot udsigt lige derovre. Ja, den vækker godt nok mange minder. Skat, jeg er virkelig glad for, at du har taget mig med herned. Det er sådan... Jeg ved godt, at det snart er ved at være forbi, men det er så rart at vide, at du tænker på mig. Og du gerne vil have, at jeg når at gøre noget, jeg gerne vil. Selvfølgelig alt for dig, mor. Mor? Er du okay? Mor? Mor? Mor?